content på YouTube, og det han gjorde også. Skal vi fortælle hele timelinen? Vil I have en øl, eller? Må jeg fortælle hele timelinen? Men på det fordi... Hvor I drikker vodka, eller? Ja, vi drikker bare... Men Bjørn, hvordan kommer man ind og bliver interessant? Skal man snakke om nogle emner? Kender du en... Om sin fortid, du ved, man har været lidt, du ved, det ene og det andet, eller skal man putte salt og peber på? Gør begge. Du mere igen, eller hvad? Ja! Billy John, thank you, bro. Hvad donerede han? Bare en øl, tror jeg. Nej, 4 euro. Nej, altså det man skal gøre, man skal filme sit eget liv. Okay. Men hvis du er kriminel, så er det måske ikke. Nej, men du ved, Bjørn, der er ikke sådan masken på. Der er ikke. I want it for sure. Your diaper. This is a size 4. Huggies. Men noget choke på. This is love. Jeg har lige slukket en og flink fyr. Noget choke. Jeg gik for, altså jeg har ikke engang tænkt at livestream overhovedet. Så nu er jeg på hvor jeg går og livestream til sådan, altså Anders, start en channel, altså jeg og så siden der har jeg for 10 viewers, der bare kigger. So these are wet. This seems like a new package. Og vi gjorde det sådan igennem ham. Og vi har ligner, altså mig, jeg ikke forestiller mig, at nogen skal spille livestreamer, men nu, 2 gange om ugen på live, jeg har 10 viewers. And I think I found one. Hvad snakker du om? Du snakker bare om Alting er fitness, rehash. hash, eller hvad? Nej, ikke nu, men derhjemme er jeg rehash i gang. De elsker det, bros. Hvis du siger over i titlen, tror one follow, one shot. Det vil sige, hver gang der er en, der follower, så har du et shot. De elsker det, bros. De æder op. Jeg har 300 følger på Pix. På grund af ham. 300 følger. Og 2 måneder, så 3 måneder. Jeg klippede det der af Adin Ross. Jeg har 300 følgere på grund af ham, og jeg har været i gang i 2-3 måneder. Uden ham, jeg ville slutte på 1 video måske. Han er gået fra at være sådan der... I ved slet ikke, hvad fuck, bro. I her i lektier for. Bjørn, han har været i gang i 10 år, bro. For 5 år siden gik jeg til Iceberg. Kan I Iceberg? Jeg er meget lærer. Anders, det er også det svært. Det er dejligt, du ved ikke. Så tror jeg, det var bare live, eller det var streaming, sniper, pisse og alt det der. Ja, vi kørte bare på show. Og så hører sådan der. Men nu er det går hen og blevet sådan en event, der like, fordi Bjørn skal lige også i starten, så troede jeg bare, at de og hey bro, så når jeg siger, ikke? Bjørn, ikke? Bjørn, han vil også det bedste også, som vi ville ham det bedste. Han er også onkel. Så vi blev svært, Nej, ikke. Onkel. Han er vores mentor, og vi elsker ham for den mand, han er. Og det værste er ikke også? Viewersne, de kender os som Twink Boys, altså Faggot Boys. Vi altid komme, tror I bøsser. Men vi æder det godt, vi siger, ja, vi bøsser, ja. Bjørn, hvad med OnlyFans og sådan noget? Er det godt? Hvad er det? OnlyFans eller hvad? Okay, det har han ikke. Det har jeg ikke. Det er overstrengt. Det er der skejsen er i dag, forstår du? Og det er også derfor at være kvinde, ikke? Altså, det er jo bare, altså, være smuk kvinde i dag, ikke? Det er jo, altså... Ja, hvis du har lidt anaconda, så kan der godt ske lidt. Du laver lidt helikopter her og der, forstår du? Men altså... Hvis der er parter i det, hvis det er gay community, og de støtter Bjørn, der er live, forstår du? Vi kan ikke snakke om det der. Det værste er ikke også? Dreng, der er en fit guy, ikke også? Han siger, hvis I sender det der af mine ham Stevens fødder, ikke også? Den 50 euro. Bare for vores Hvor gør I det ikke, mand? Det har vi, jeg siger til ham, 50 euros, vi sender over pizza. Han siger, I think about it. 50 euro for bare vores fødder. På livestream? På livestream. Jeg tror, det er bedre, hvis du holder den i hånden. Han står og siger, 50 euro. Jeg sender 50 euro. Bjørn, hvis jeg vil ind i det her, hvor lang tid tror du, det tager mig at komme ind i det? Det kommer an på. Du skal møde en anden, der er berømt.